Journalister og fotografer er mødt talstærkt op på Tivoli Hotel 18. september 2012. Vi har indkaldt til pressemøde i dag, fordi Sparebank og Spar Nordbank her til morgen har offentliggjort en aftale om at fusionere vores to banker. To måneder efter planerne blev offentliggjort, har aktionærerne nu stemt ja til fusionen. Det skete på ekstraordinære generalforsamlinger i de to banker. Og dermed er den nye bank med 320.000 kunder og 90 filialer over hele landet en realitet. Det er jeg selvfølgelig glad for og lettet over. Vi havde også håbet på, at aktionærerne de ville følge den anbefaling, der var både fra os og fra Sparbank om at beslutte den her fusion. Og det har de jo så gjort nu, og ja, så gælder det så om at komme i arbejdstøj. Spar Nord er blandt de største banker i Danmark. Og fusionen har skabt en bank med en stærk markedsposition i både Nordjylland, Midt- og Vestjylland og en lang række større byer i det øvrige Danmark. I bund og grund vil Spar Nords kunder nok ikke i morgen opleve det, som om der er sket en hel masse anderledes. Det vil Sparbanks for så vidt heller ikke. Det er den samme rådgiver, Sparbanks kunder vil komme til at snakke med. Men man kan sige, at på sigt så får vi jo skabt en bank med en højere konkurrencekraft, som kan følge med kunderne, når de har ønsker om at investere eller har ønsker om at og låne penge i banken, og jamen også en bank, som prismæssigt vil være konkurrencedygtig. I forbindelse med fusionen træder Sparbanks topchef, 51-årige Bent Jensen, ind i Spar Nords direktion. Her er han blandt andet ansvarlig for integrationen af Sparbank i Spar Nord. Spar Nord forventer synergier på ca. 130 millioner kroner om året, blandt andet fordi Sparbanks hovedsæde i Skive integreres i Spar Nords hovedsæde i Aalborg. Langt hovedparten af dem, jamen det er omkostningssynergier, i og med at vi simpelthen kan drive banken mere effektivt som en samlet bank end de to banker hver for sig. Man kan sige, at de væsentligste besparelser de ligger på personalesiden i det, vi vurderer, at vi kan drive en fusioneret bank med ca. 100 medarbejdere færre. Så er der lidt med nogle filialsammenlægninger, så er der noget med noget IT, og så er der en række andre administrative omkostninger, som vi også kan spare på. I de kommende uger udskiftes facadeskilte og hæve- og betalingskort, og allerede i dag er de to bankers hjemmesider blevet samlet på sparnord.dk.